Splittet er jo noget, som ting kan være. Altså en bil kan være splittet ad, eller et barneværelse kan være splittet ad, eller Jugoslavien kan være splittet ad, en familie kan være splittet ad. Men jeg tænker også, det er nok ikke derfor, I er kommet. Det må være en anden form for splittelse, som der også kan ligge i det. At man kan være splittet indeni, eller at man kan være flere måske, der vil noget forskelligt. Og så jeg tænker, at vi er nok vant til at forstå splittelsen som meget psykologisk eller personligt psykologisk. Og det tænker jeg, det er også en væsentlig del af splittelsen. Det er måske det, vi almindeligvis forstår ved det. Men det, som jeg vil prøve at tale lidt om i aften, det er i hvert fald der, hvor jeg gerne vil starte, det er, at jeg tror, at splittelsen er metafysisk. Altså, at det er noget, der angår hele verden, og ikke bare noget, der angår noget inde i mig. Det kommer nok til at sådan handle lidt mere om psykologi hen mod slutningen, men jeg vil starte lidt et andet sted, nemlig i mytologien. Og så vil jeg sige en lille smule om de narrativer, vi har med omkring splittelse, som vi alle sammen på en eller anden måde kollektivt bærer rundt på. Og så vil jeg sige lidt om romantikken, som er, hvad kan man sige, har bygget en hel filosofi eller et helt natursyn op omkring splittelsen. Og en lille smule om Nietzsche også, og så vil jeg komme lidt frem til noget omkring splittelsen i dag. De fleste mytologier, eller de fleste sæt af myter, der handler om, hvad man kunne kalde kosmogonier, altså hvordan blev verden født, hvordan blev verden til, de starter med, at verden blev til ved, at verden gik fra hinanden. At verden på en eller anden måde splittede sig ad. Og i den græske mytologi er det sådan meget tydeligt i hvert fald, at der sker der det, hvis man følger sådan Hesiods fortælling i hvert fald om det, hvordan verden blev til. Der er ikke rigtig nogen mytesæt, altså sådan de store mytologier, der ikke har en eller anden forklaring på, hvordan verden blev til. Men det, som Hesiod fortæller, det er, at i starten var der kaos, og ud af kaos blev Gaia født, som er jorden. Og der er jo ikke rigtig nogen splittelse endnu, kan man sige. Men med Eros som princip, der føder Gaia Uranus, som er himlen. Men himlen og jorden, de ligger i så tæt omfavnelse i et langt erotisk samleje, men så tæt, at børnene kan ikke slippe ud. Så Gaia, hun bliver mere og mere forstoppet af alle de børn, der bliver født inde i hende. Og til sidst så er det, hun smider en kniv til sin yngste søn, Kronos. Og hvad er det, Kronos gør? Ja, det er, historien siger jo, at han med venstre hånd, den sinistre, kastrerer sin far. Så Uranus, han flyver op og bliver til det, som vi i dag kender som himlen, ikke? Så den urspillelse, der var, det er simpelthen mellem himlen og jorden. Og hvad gør det? Ja, det åbner et rum. Og når der kan blive rum, så kan der også blive bevægelse. Og når der kan blive bevægelse, så kan der også blive tid. Så hvis ikke der var bevægelse, så kunne der ikke være tid, fordi så kunne man ikke skælde det ene øjeblik fra det andet. Hvad er forskellen på det og det øjeblik? Alt er jo det samme. Så det, at der kommer en splittelse til at starte med, hvor Uranus flyver op. Det er det, der muliggør, at der kan være rum, så der kan være bevægelse, så der kan være tid. Det er derfor, at Kronos hedder Kronos. Ikke? Det er med kronologi at gøre, eller et forløb, tid. Når der er åben for bevægelse, så er der også åben for dynamik. Altså, så er der nogen, der kan gøre noget med nogen. Og dermed kan magten også ligesom... Kronos har fået magten over kosmos, ikke? Det han er jo heller ikke tryg ved, vel? Så han gør så det, han sluger sine børn, og videre i myten, der skal vi ikke for langt ind i, men der bliver Zeus så den, der faktisk også myrder sin far og skal overtage et kosmos, der kan være dynamisk eller i bevægelse. Så når der er bevægelse, så kan der altså være kræfter, der kan hive og slide og forandre magtbalancer og sådan noget. Så den historie starter med en splittelse, men den starter ikke sådan set med en identitet. Og det vil jeg jo nok mene, at det skal man passe på, hvad man siger her i en kirke, men altså, at det i højere grad er tilfældet med den kristne mytologi, at Gud er en eller anden form for identitet. Han er også den eneste, der siger, jeg er den, jeg er.
Ikke? Men han føder nogle andre identiteter, som godt nok er umiddelbare. Altså Adam og Eva. Og hvordan starter det egentlige menneskeliv? Ja, det starter også med en splittelse. Ikke? Det starter jo med, at de spiser af kundskabens træ. Ikke? De spiser af æblet. Og bliver middelbare. Man kan sige, at de starter som umiddelbare, men menneskelivet, det er et middelbart liv. Det er et, hvor man er reflekteret. Eller hvor man ikke bare... Man kan være heldig at have nogle gange at have momenter, hvor man er fuldstændig umiddelbar, men ofte så er man også, har man også en eller anden refleksion med, som gør heldigvis også, at man kan lave noget, der er mere menneskeligt, end bare det dyret kan lave. Se, det er jo sådan bare de to, som er sådan tættest på os, af sådan nogle mytologiske universer. Hvis vi lige går lidt et øjeblik tilbage til grækerne, så er der en sætning hos Aristoteles, som måske kan sige lidt om, hvordan splittelsen også har noget med, altså en drivkraft, eller en bevægekraft i universet, men også for mennesket for den sags skyld. Og det er sådan set bare, at han siger, fysisk arke kineseres. Kineseres, det kender vi fra kinesisk energi, ikke? Altså noget bevægelsesenergi. Naturen går forud for bevægelsen. Hvad betyder det? Ja, det betyder, at noget bevæger sig, fordi at det er blevet unaturligt. At noget, hvis noget er blevet splittet og kommet væk fra der, hvor det skal være, så er der en bevægelsesenergi i at komme tilbage. Og det er lige præcis den energi, som også bevæger Odysseus. Ikke? Det er jo, at han er blevet splittet fra sit hjem, han er kommet væk fra sit hjem, og nu skal han, så er der en trækenergi, der bevæger ham hjem igen. Man kunne måske endda sige så langt, at den myte starter også med et æble. Den starter med Iris, der triller stridens æble ind til et bryllup, ikke? Mellem Thetis og Peleus. Der er et bryllup, som Zeus skal sørge for, og der er det Iris, hun skriver til den smukkeste på et æble og triller ind, og så er det, at både Zeus' tante og Aphrodite og hans datter Athena og hans kone her og vil have det her æble. Så der er der det stridens æble sender Odysseus, fordi han er med i en alliance. En alliance, der siger, at den, der er gift med verdens smukkeste kvinde, Helena, skal drage i krig, hvis hun bliver erobret. Og hun bliver så erobret af prins Paris. Men det er en anden historie. Den æble, på grund af en alliance, han bliver sendt ud og... Altså en splittelse mellem to mennesker faktisk, mellem i et ægtepar, at Odysseus må drage i krig, og det er en splittelse fra hans hjem, der bevæger ham hjem igen. Man kunne faktisk godt lige skrive sådan en lille, tænker jeg, men kan vi ikke have et tema om æblet her, vel? Det er ligesom ikke eksistentielt nok, men man kunne godt skrive om æblets historie i forhold til bevægelsen, tror jeg. Fordi, altså der er et æble på spil her, ikke? Der er et æble på spil i Edens have, ikke? Men der er også... et æble på spil i naturvidenskabens fortælling om, hvordan blev tyngdekraften opdaget. Ikke? Det, ja, Newton siger, at han sad hjemme i sin mors have i 1666 og så et æble falde til jorden. Og hvorfor faldt det ikke, som han skulle have fortalt en af sine kolleger? Jamen, jeg havde tænkt over, hvorfor gik det ikke til siden eller op af det æble? Hvorfor skulle det falde lige? Hvorfor faldt det altid lige mod jordens centrum? Nå, men det må være noget med, at materie trækker i andet materie, altså tyngdekraften. Men på det tidspunkt med Newton, der kan man sige, at bevægelsen er blevet ligegyldig. Det er sådan set, om en sten falder til jorden, det er ikke fordi, den søger hjem, det er bare fordi, tyngdekraften trækker i den. Så det er blevet med det, som Newton også kalder matter in motion, det er blevet ligegyldig bevægelse. Men det er ikke desto mindre en historie om æblet også. Og man kan måske godt sige, når vi har splittelse på programmet, at tyngdekraft er vel den kraft, der går imod splittelse. Altså tyngdekraften er vel den, der hiver dette adskilte sammen hele tiden. Så meget sammen, så der bliver sorte huller. Altså, så meget kan tyngdekraften være antisplittende. Ikke? At den næsten kan være ødelæggende samlende. Så jeg vil mene, at vi har sådan kollektivt en eller anden form for narrativer med, om de så er sådan helt urmenneskelige, eller de kommer fra vores mytologi, og det er sådan en diskussion om, hvad et menneske overhovedet er for noget, men om at verden en dag er gået fra hinanden, og verden er gået fra hinanden, og jeg er også gået fra
min mor og far, eller jeg er også aldrig helt hjemme, prøver at finde hjem. Så en del af narrativet er også, at, jeg vil sige, at vi kommer fra noget, der er usplittet, og nu er vi i noget, der er splittet, og det ville være godt at finde hjem. Og det tror jeg er altså en trækkraft på en eller anden måde. Og meningen med syvende dagen i Bibelen, altså med meningen med søndagen, var, at man skulle ihukomme. Altså man skulle huske på, at man var faktisk kommet fra en skaber. Der var noget, der var kommet før en, og noget, der var større end en, der havde lavet en, som man skal ihukomme. Altså at man kommer fra altet, eller fra jord, du er kommet til jord, skal du blive. Og jeg tror på en eller anden måde, at der også i os er en eller anden blanding af frygt og længsel, efter at blive, at den splittelse, der skete, da jeg blev skabt ud af noget, er på en eller anden måde, at det skal samle sig igen. Altså, jeg var ude og sejle her i vinters, og når jeg går ud på dækket om natten, sådan midt ude på havet, så får jeg en eller anden følelse af, ikke bare sådan en eller anden højdeskræks selvmordsagtig, men også en eller anden fornemmelse af, at jeg kan blive suget tilbage i det der, som jeg kommer fra. Og det er jo det, som myterne fortæller, ikke? Altså både i den græske og den kristne mytologi, er der også fortællinger om, at så steg havene igen, og så kom der en ark og sådan noget. Altså at det blev suget tilbage i sin, i havet, eller der i det alt, som mennesket kommer fra. Jeg tror, det begær der, der er en ung elev, der hedder Erik Neumann, der kalder det for uroberisk incest. Uroberos, det er sådan den slange, som alting kommer fra, eller valens bu, ikke? Altså drømmen om at blive fri for splittelsen ved at blive suget tilbage der, hvor man kommer fra. Det er den uroberiske incest. Og jeg ved ikke helt, men jeg har en idé om, at det kan godt være, at grækerne ikke har det. Ikke har på samme måde helt ideen om, at de skal komme hjem og blive suget sammen i det, de kom fra. Fordi deres verden måske er født ud af kaos, men i hvert fald så har de, tror jeg, i højere grad en idé om, at det forskelligartede, at det splittede, skal være i orden. Ikke at det skal blive det samme, blive usplittet, men det forskelligartede skal stå i en harmoni. Jeg tænker i hvert fald, at det her med, at drømmen om at blive splittelsen kvit, det også kan handle om altså at blive suget tilbage i altet. Nå, hvad kalder vi det her uroberisk incest, eller det her med at blive suget tilbage i der, hvor man kommer fra? På dansk så siger vi jo om nogen, at de er faldet til patten. Ikke? Han er faldet til patten. Han er ligesom, nu er han gået hjem til mor igen, eller sure på det der. Han skulle egentlig være selvstændig og tage stilling selv, men nu suger han bare på det, sådan uden at være så selvstændig. Jeg tror langt hen ad vejen, at oplysning eller oplysningstiden handlede også om, at nu skulle mennesket blive voksen. Det skulle ikke bare, det skulle gøre sig lige fra Descartes hed det jo, man skulle være mester eller hvad hedder, ja, maître et possesseur. Man skulle bemestre og besidde naturen i besiddelse, ikke? Og i Kants valgsprog for oplysning hedder det, at man skal have mod til at bruge sin egen forstand. Ikke bare du har din fornuft, og jeg har min fornuft, men at bruge fornuften i sig selv, i stedet for alle dogmerne. Og jeg tror, det er den omvendte bevægelse af det europæiske. Det er det, at der kan være en tendens til, at komme til, og ateismen vokser også ud af det her, at komme til at tro, at der er ikke noget, der er større end mig, eller som er grundlag for mig, men det er menneskeheden selv simpelthen, der styrer verden. Nå, hvorfor står jeg lige og tager den her omvej omkring oplysning? Det er selvfølgelig, fordi jeg vil til at tale om romantikken som en reaktion på den her form for, nogle gange kalder man det mytisk inflation. I virkeligheden er det også de to konger i de gamle testamente, Saul og Salomon. Salomon, der går i kloster og ligesom bare tænker, finder ud af det, at der er noget, der er større end ham, og ligesom bliver ved det. Bliver ved, om det er mig og Gud, ikke? Og Saul, der bliver valgt til konge, og fuldstændig glemmer folket, at det er folket, der har valgt ham, ikke? Og tror sig som noget kæmpestort.
Så det er sådan de to farer, der er ved den her, at man er ikke identisk med verden, man er splittet fra verden. Så glemmer man, at man kommer fra verden, eller man drømmer om at blive suget ind i den igen. Men jeg mener faktisk, at romantikken jo så netop er den her, bygger et helt natursyn, en helt filosofi på den her længsel efter at blive et med verden igen. Og siger med en oplysning, eller der er noget, vi har glemt. Vi snakker om fremskridt hele tiden. Det er Rousseau i filosofien i hvert fald, der starter med at sige det, ikke? Ah, det der fremskridt der, det kan godt være, at det ikke ligefrem har bidraget til et moralsk fremskridt, der er kommet et videnskabeligt fremskridt. Så romantikken er på en måde også en erindringsaktivisme eller erindringsbevægelse, der ligefrem jamrer over den her splittelse eller dyrker den. Og det udtryk på tysk, som jo går igen meget, så det hedder Zerrissenheit, at man kan næsten høre det, ikke, at det er noget, der er zerrissen, der er noget, der er revet fra hinanden, som ikke bare, altså for en romantiker, er personlig, det er ikke bare personligt psykologisk, det er også verden, der er gået fra hinanden. Og på dette, hvad kan man sige, det at verden har skilt sig ad, det sår eller det trauma, der bygger de en hel filosofi. Men vi får selvfølgelig også nogle, hvad kan man sige, romaner eller eventyr, som handler om en mere psykologisk tolkning af splittelsen. Ikke? Der kommer Dostojevskijs Dobbeltgængeren, H.C. Andersens Skyggen, Stevensons Dr. Jekyll og Mr. Hyde, ikke? Og så ikke mindst også i 1823 Mary Shelley's Frankenstein. Den handler selvfølgelig om, at mennesket ikke skal gå i, eller hvad sker der, hvis mennesket går i gang med at skabe liv. Den handler også om en del, at når det har skabt noget i sit eget billede, når det ikke kun er Gud, der skaber sit eget billede, men når mennesket også begynder på det, så er der en udspaltet del af det selv, som det må forenes med, som altså blandt andet sådan meget nyere jungianske psykoanalyse også handler om det der med at blive forenet med sin egen skygge. Så på den måde er splittelsen sådan er selvfølgelig også et psykologisk tema i romantikken. Altså bare også, selvom det ikke lige hed moderne psykologi, så kan der jo godt være former for psykologi. Og jeg vil faktisk mene, at det, altså 1800-tallet er det et stort splittelsesårhundrede. Fordi det starter med det romantiske subjekt, der føler sig splittet. Og det er en lang kamp for at udsætte det, som Freud indser. Og Freud lukker ligesom århundredet med i 1899 at skrive Drømmetydning, sin første bog, ikke, som kommer i 1900, eller det står der på omslaget i hvert fald. Altså, det starter med det romantiske subjekt, og det går til Freud. Og der, med Freud, så bliver, kan man sige, splittelsen, den bliver til klinisk normaltilstand med Freud. Ikke? Så er det sådan, mennesket, det er altid splittet. Starten af 100 starter det med en jammeren over splittelsen, men det slutter med mere med en konstatering. Men sådan er det. Og det. Vi kan også sige, at nogle gange så siger vi også, at i filosofien i hvert fald, at helt han afsluttede en epoke, fordi helt stadigvæk troede på, at det splittede kunne blive ophævet til en syntese. Ikke? At modsætningerne, det der stod i modsætning til hinanden, ikke skulle forblive modsat, men det kunne ophæves i noget tredje. Og så det går så en masse stationer op igennem 1800-tallet, det her. Schopenhauer, men også hos Marx, ikke mindst. Men der, hos Marx, der er splittelsen, den er på en måde samfundsmæssig. Man kan sige, det er egentlig samfundet, der har lavet noget, hvor mennesket er blevet spaltet væk fra det, som det skulle spejle sig i. Altså, mennesket skulle forarbejde noget og se sig selv deri, men pludselig så er det blevet indsat i en vareproduktion, hvor tingene ligesom bare forsvinder, og hvor det må sælge sig selv som varer og sådan noget. Så fremmedgørelsen skyldes noget samfundsmæssigt. Altså, mener splittelsen faktisk hedder fremmedgørelse hos Marx, ikke? Men det er så selvfølgelig, når man er fremmedgjort, så ved man ikke, at man er det, fordi så vil man allerede være en lille smule på vej til at komme ud af det, ikke? Men det, som Marx lærer os, det er vel, at
hvis man vil vikle mennesker ud, så må man først vikle samfundet ud. Så må man starte med at lave nogle altså starte ved roden, og den er ikke psykologisk, den er socioøkonomisk, kan man sige. Man kunne godt sige mere plat, ikke? Man kan ikke blive lykkelig i et ulykkeligt samfund. Det er det, Marx lærer os, ikke? Så hvis vi skal lave lykkelige mennesker, så er vi nødt til at ændre på nogle strukturer. Og på en måde kan man jo godt sige, at ja, det er, i hvert fald hvis man læser Marx, som nogen har gjort det med, at der er en kraft i det her, ikke? Der, på grund af en splittelse, en modsigelse, så vil det kapitalistiske samfund afvikle sig selv. Ja, så har man jo på en måde også repeteret Aristoteles tese om, at det er det, at noget er kommet væk fra sig selv, der er en bevægelsesenergi i. Altså, når mennesker ikke kan kende sig selv længere, så bliver det til sidst så fremmed, at det begynder at lave revolution. Hos Kierkegaard er det, hedder det, altså, her vil jeg mene, Kierkegaard, han tænker stadigvæk, han tænker ligesom hel stadigvæk. Det vil sige, han tænker, at når noget er blevet splittet, når noget er kommet væk fra sig selv, så skal det findes i sig selv i et tredje. Og der hedder det splittelsen fortvivlelse. Er fair tvivlung, ikke? Der er to. Noget er blevet spaltet i to. Det kan være, altså det ligger i menneskets konstitution, at det både har nødvendighed og mulighed i sig. Nogen falder helt over i muligheden, nogen falder helt over i nødvendigheden. Man kan fortvivle på begge måder. Det ligger i mennesket, at det må lave sit endelige arbejde, men det ligger også i mennesket, at det har mere i sig. Det har noget større i sig. Det kan have et gudsforhold. Det kan se, altså noget, jeg vil kalde det noget metafysisk, ikke? Det kan også enten gå for meget op i kalendergymnastik, eller ligesom Salomon gå for meget op i Gud. Og det kan fortvivle på begge måder. Men det kan også fortvivle ved, at det hitter på et selv, som Kierkegaard siger, ikke? At det faktisk kommer væk fra sig selv ved at finde på et andet selv, som det lidt er. Jeg er jo denne mands kone, eller jeg er jo den, der bare er mor for mine børn, ikke? Altså man alene bliver sin, som noget, som der bliver meget tydeligere, eller som i hvert fald bliver gjort meget mere ud af hos Sartre, at det her med, at man kan leve sig ind i, jeg ved ikke, om det bliver gjort mere ud af det, men det bliver også gjort en del ud af det, man kan leve sig ind i en social rolle, eller det, som Marx kaldte en karaktermaske, ikke? Man blev bare arbejder, eller man blev bare assistent, eller hvad man nu er. Og hvis man bare lige lavede en lille parentes, en del af jer må være stødt på det her med, at Sartre beskriver, at tingene har deres bestemmelse, men mennesket er grundlæggende, i dagens anledning vil man måske sige, spaltet mellem det, det er, og så det, det kan blive. Det kan hele tiden vælge at blive noget mere, end det, det er nu, og det må det gøre. Det kan ikke være fri for at vælge. Men tingene, ikke? Sartres eget eksempel, ikke? Brevkniven, ja, den er lavet til at sprætte brev op med, så den er simpelthen bare brevkniv fra ende til anden, ikke? Mens mennesket på en måde godt kan kigge lidt misundeligt på den der brevkniv og tænke, bare jeg også var ikke en brevkniv, men ligesom brevkniven, at det var bestemt, hvad jeg skulle være. Fordi så var jeg fri for at vælge. Og den misundelse på tingene, som det lyder måske lidt voldsomt, men den misundelse på at være en ting, det får nogle gange mennesker til at prøve at leve sig ind i sine roller. Så det ikke behøver at selv at tage ansvar, men bare sige, jamen, jeg styrer bare den her færge, ikke? Og det er ligesom min bestemmelse. Eller jeg gør bare rent her, og det er min bestemmelse. Eller hvad man nu gør, ikke? Så man ligesom slipper for at træffe de der valg. Godt. Men altså, nu kommer jeg jo til at lidt hoppe over noget, som var egentlig ville dvæle en lille smule mere med. Nemlig, at jeg siger, at det 1900- eller 1800-tallet, det er sådan et langt forsøg på, at man starter med at forstå mennesket som noget, der er splittet, og som der er grund til at jamre over, eller i hvert fald være melankolsk over og skrive en masse over. Og så slutter med Freuds mere videnskabelige. Jamen, mennesket er bare splittet, og sådan er det. Der går der en vigtig station, som er Nietzsche.
Og hvad er, man kan godt sige, hvad er det at være splittet for Nietzsche? Ja, splittet, det er ikke, at man... Jo, det er jo på en måde, at man vil meget forskelligt. Sådan, der er meget, der er mange forskellige kræfter eller viljer i mennesket. Det vil, det, der er kræfter, der trækker det ene og den anden retning og sådan noget, ikke? Men Nietzsches kur er ligesom, at det man skal, det er, at man skal ville det, man vil. At man kan ikke gøre for, hvad man vil, men man kan gøre for, om man vil det, man vil. Altså, det kan være, man siger, at jeg vil gerne have den anden mands job, ikke? Det værste er ikke, at man vil have den anden mands job. Det værste er, hvis man fornægter, at man gerne vil det. Så er man for alvor splittet, ikke? Altså, en ting er, at man gerne vil have mange andre mænds job. Det er så en form for splittelse. Men den alvorlige splittelse, det er den, hvor man siger, men det vil jeg slet ikke. Jeg vil allerhelst bare have mit job, hvis ikke det er det, man vil, altså. Og derfor det, at hvad kan man sige, man kan sige, måske lidt slagere sagt, det, man siger, det er egentlig fortrydelsen, der er forbrydelsen hos Nietzsche, ikke? Det mener Nietzsche så, det lærer vi faktisk af moralen. Vi lærer faktisk at prøve at forholde os til vores vilje, som om vi vil noget andet. Vi lærer ikke bare at sige, det vil jeg gerne, men det kan jeg ikke komme til. Kirkefaderen Augustin i det 4. århundrede, ikke? Han er bekymret over sin egen reaktion. Ikke? At være bekymret over sin egen reaktion, men det er, han ville gerne, at han ikke ville. Ikke? Men den kristne moral for Nietzsche starter med det der, at man gerne ville, at man ville noget andet. En vej ud af det er at stå ved, hvad jeg vil. Men det kan også være at stå ved det, som jeg er. Altså, jeg vil. Jeg er ikke bare den, jeg er. Jeg vil faktisk også gerne være den, jeg er. Altså, det Nietzsche kalder det amor fati, at elske sin skæbne. At bekræfte den. Ikke bare, at så er det så det her, jeg blev. Men det er det her, jeg vil det her, fordi det er det, jeg skal. Så bekræftelsen er på en måde det modsatte for Nietzsche af splittelsen. Splittelsen er, fordi Nietzsche ser mennesket som sådan en helt bund af viljer, ikke? Eller sådan set hele verden som en helt bund af viljer. Så vil det aldrig være sådan, at man sådan det der høje diktum, som Kierkegaard blandt andet har, ikke, at hjertets renhed er at ville et. Det går ikke, når vi kommer frem til Nietzsche. Altså, og den går jo heller ikke hos Freud, vel? Man vil meget. Så den splittelse, hvor man kun vil et, den finder ikke længere sted. Men det, der er afgørende for Nietzsche, det er, at der er en sundhed i den måde, hvor med man omgås det, at man vil mange ting, og det, at man vil ting, som ikke nødvendigvis er legitime. Og der siger Nietzsche, hvad sker der, når det ikke er sundt? Og for Nietzsche er det en hel kulturkritik, ikke? Det handler om hele den moral, som vi er opdraget med, den lærer os at blive usund. Ja, der sker det. Altså, er han i gang med at foregribe Freud, ikke? Fordi det er jo ikke sådan, at han forestiller sig, at mennesket altid bare... Altså, det har nogle aktive viljer, som han vil kalde det, ikke? Altså sådan nogle, man vil det ene og det andet, ikke? Men det er jo ikke fordi, der ikke er noget... Man ved jo godt, nogle gange bliver jeg nødt til at holde tilbage, ikke? Altså... Hvis jeg vil det her, så bliver jeg nødt til at lige spare nogle penge, eller bliver jeg nødt til lige at tænke mig lidt om, ikke? Eller hvis jeg var over på den anden side af gaden, så er jeg nødt til lige at vente til bilerne er kørt forbi, eller sådan noget, ikke? Det er ikke sådan, at han forestiller sig, at der ikke er en kraft, der også er en kraft, der holder tilbage. Det er der. Dem kalder han de reaktive kræfter. Så der er sådan en blind livsvilje, og så er der en reaktiv kraft. Og hvad siger han om den? Ja, han siger, det er den, der udsætter og splitter. Altså, den, der ikke bare går i et med tingene, men lige, det er sådan et realitetsprincip, ikke? Nu handler det reaktive kræfter ved at lige udsætte lidt, lige splitte lidt. Jeg har lyst til at komme over på den anden side af gaden, men jeg har også lyst til at komme helt over, så jeg splitter lige lidt, så jeg venter med at gå over gaden. Når det fungerer, ikke, så fungerer det sådan set sundt nok. Men det, som der sker, det er, at de reaktive kræfter bliver dysfunktionelle. De holder op med at virke. De holder op med at virke godt i nogle kulturer, ikke? Vores, vil han sige. Altså, det sker med, det sker også før, men det sker især med kristendommen, vil Nietzsche sige, at den her vilje, der skal holde igen, den bliver dysfunktionel. Den holder op med at handle, ligesom splitte og holde tilbage. Og så bliver den, i stedet for at blive handlende, så bliver den lidende.
Altså ligesom vi i grammatikken også har en aktiv form og en passiv form, ikke? Vi kalder passiv formen for lideform. Jeg spiller bold, eller bolden spilles af mig, ikke? Så bliver vi også, i stedet for at være handlende væsener, bliver vi lidende væsener, der taler om det, vi kunne være, eller det, vi gerne ville gøre, men aldrig gør. Og det er lige præcis det, som romantik er for Nietzsche. Det er, at den kraft, der skulle holde noget tilbage, den bliver bare en lidelse. Så den splitkraft, den splittelseskraft, der egentlig var god, som gjorde, at man ikke bare gjorde det, men lige sådan tænkte, der er lavkage over på den anden side af gaden, jeg går lige derover, ikke? Så er der noget, der holder igen. Den splittelseskraft, den er gået i udu, og derfor bliver mennesket lidende, i stedet for at blive handlende. Det er jo også bare sådan lidt, hvad skal jeg sige, på mere plain dansk, ikke? At man kan spille offerkortet, ikke? At man kan sige, det er fandme, det er også så synd for mig, det her, ikke? Altså, at det er et udtryk for en kulturel ting, og ikke bare en psykologisk ting, men det bliver selvfølgelig psykologisk, fordi vi er opdraget i den stemning. Nå, men okay, det var den station, altså det var også for at sige, at splittelsen kan jo være meget, meget forskellig, og det også kan være en kraft, der holder tilbage, eller får en til at vente lidt. Nogle gange så vil vi også sige, at Nietzsche er den første postmoderne, eller vi kan også sige i den her sammenhæng, postromantiske, nemlig den, der siger, ja, livet er grundet på en splittelse, men du skal ikke bruge dit liv på at ønske dig en enhed. Du skal bruge livet på at leve med den splittelse, og forholde dig til den, og så håndtere den. Fordi hvis du prøver noget andet, så ender det i længsel og fortrydelse og jammer, ikke? Altså over at bare verden dog ikke var gået fra hinanden en dag. Verden gik fra hinanden en dag, bare det aldrig var sket, ikke? Eller verden er gået fra hinanden en dag, lad os se at vente på, at den kommer til at hænge sammen igen. Så Nietzsche er måske den, man kunne, ja, han er vel nok den første, der ligesom tematiserer det der, at nu skulle du, at livet grunder på splittelsen, og det må vi så forholde os til. Og det der, jeg mener, så bliver der er selvfølgelig andre forskelle på Nietzsche og Freud, men Freud bliver så også den første sådan mere videnskabelige udgave af det der. Nu er det bare også sådan, på en anden måde, som om, at nogle af de ting, som Nietzsche siger her med, at du skal ikke underlægge dig moralen, du skal sætte dig igennem, som, du skal mere stå ved din vilje, og du skal udfolde din vilje. Det er lidt som om, nogle af de ting, de er blevet indløst i dag, og at vores tid er blevet sådan ret nietzscheansk på den måde. At det ikke længere så revolutionært at bryde med gamle normer. Det er faktisk på nogle arbejdspladser noget, man skal. I hvert fald, man skal sige, vi skal ikke gøre, som vi plejer, vi skal finde en bedre måde. Vi skal finde en nyere måde. Det er sådan set hele grundprincippet i kapitalismen også, ikke? At vi kan ikke blive ved med at sælge det samme, fordi nu har de det over hele verden, så må vi lave en ny version, ikke? Så den overskridelse er sådan set blevet meget normalt. Det, jeg godt kunne tænke mig lige slut med at sige lidt om, det er, at jeg tror, at det, at vi i hvert fald har opfattelsen, nogen af os af, at det der, den der vægt mellem nødvendighed og mulighed, som Kierkegaard og andre har talt om, at den i de her sidste mange, sidste fem årtier i hvert fald, er tippet lidt over i mulighedens ende, ikke? Så vi er mere optaget af de muligheder, vi har. Vi er mere optaget af, hvad vi kan, og hvad vi skal. Vi er mere optaget af at kaste projekter ud. Det vil jeg tro, det giver en bedre grobund for splittelse. Eller for en form for splittelsesfølelse. Og det er jo ikke at sige, at det var bedre, hvis vi havde lige så få muligheder, eller hvis vi havde de samme muligheder, som vi havde for 100 år siden. Men jeg tror, at hvis jeg skal sige det sådan lidt firkantet, at slaven er ikke så splittet. Altså i det omfang, at valgene er meget begrænset, så bliver man ikke så splittet. Det har så nogle andre uheldigheder, ikke? Men at det, at vi får flere muligheder, det giver en større chance for, at man kan gå rundt med splittelse. Og
her tænker jeg selvfølgelig, så det er sådan klassisk, hvis man skulle vise et eller andet splittelses, så ville det være et dilemma, ikke? Han ved ikke, hvad han skal vælge. Skal han gå den vej eller den vej i livet? Han er splittet, ikke? Men jeg tror, at splittelse handler ikke bare om de valg, der står foran en. Det handler også om de valg, man har taget, også selvom man ikke kan lave dem om. Selvfølgelig klart, at dem, man kan lave om, der kan man så blive ved med at være en slags eftervalg. Åh ja, jeg blev godt nok gift med hende, men er det nu alligevel så smart? Eller, men også selv dem, hvor man har valgt, der vil man kunne være splittet bagefter og sige, ja, det kunne jo. Og hvad kunne det ikke være? Og måske. Og så jeg tror, at der, hvor man, hvis vi sætter lidt firkantet op, der, hvor der tidligere var nødvendigheder, der kunne man være frustreret over nødvendighederne. Og jeg tror, at der, hvor vi så har fået indført valg, hvor der var nødvendigheder før, for eksempel i valget af profession, der bliver frustrationen mere til, den kan i hvert fald blive til splittelse. Altså, at man, nu valgte jeg det her, men fanden, var det nu så godt? Og så når vi får valget, får vi ansvaret og prioriteringerne også, og så får vi også splittelsen med, hvorimod den, der blev dikteret, jo ikke kunne være splittet på samme måde. Altså, man kunne også, jeg tænker på det, en af de der sidste scener, nogle af dem har jeg set, Bridges of Madison County, ikke? En kvinde, der har splittet mellem to mænd, en bromand, en broekspert, der kommer forbi, mens manden er ude at rejse, og Meryl Streep har et forhold til Clint Eastwood, og så skal han må rejse igen, og så er der sådan en afslutningsscene i regnvejr, hvor Clint Eastwood, han kører lige i bil lige foran Meryl Streep og hendes mand, de sidder derinde, og så holder han, selvom det er blevet grønt foran ved blinklyset der, og man ser hendes hånd, og hun ved ikke, om hun skal stige ud og stige hen i den anden bil. Det kan næsten ikke være skåret mere ud i sådan fysiske, skal du sidde i den ene bil eller den anden bil? Hvordan vil du køre på livets vej? Ikke? Men skidt med det, altså selvom hun så vælger, ja okay, jeg bliver siddende ved min mand, ikke? Eller om hun nu vælger, det er jo et godt spørgsmål, men det vil jo sidde alligevel, ikke? Lige meget hvad man vælger, vil det sidde som en splittelse. Jamen, jeg kunne jo have været anderledes. Og det er det, jeg mener med, at det ikke bare handler om de valg, man skal træffe, men også om dem, man har truffet. Så hvis jeg lige skulle afslutte det her, så mener jeg jo nok, at splittelse kan også føre til en form for tolerance. Sådan at forstå, at en meget usplittet borddame, eller en meget usplittet leder, eller en meget usplittet nabo, ikke? Det kan være ret ulideligt, ikke? Men meget usplittet politik, den kan jo også være direkte farlig. Splittelsen har i det mindste det i sig, at den har flere perspektiver, ikke? Jeg kan se det fra den ene side, jeg kan se det fra den anden side. På den måde kan splittelsen jo godt være en åbning for, at man kan se flere perspektiver. Altså hvis man kan se to, så er der nok også en vis chance for, en bedre chance for, at man kan se tre. Det som 1800-tallet var en lang meditation over, ikke? Det der, hvordan gør vi med splittelsen? Kan vi hæve den, eller kan vi komme tilbage til før splittelsen, eller skal vi kaste os splittelsen i vold? Det blev til en klinisk normaltilstand, men det startede jo på en måde som en kosmisk normaltilstand. Derfor fortalte man historien om, hvordan verden var gået fra hinanden. Og jeg tror på en måde, at det, jeg tror, at enhver tanke om, at splittelse er, hvad skal vi sige, er meget normalt, Det er en forsonende tanke i forhold til at stå, fordi vi netop alle sammen står i, altså I har været splittet, og jeg har været splittet, og er det. Så en ting er, at det så er en psykologisk normaltilstand. Hvad nu hvis det også er en metafysisk normaltilstand? At det simpelthen bare er sådan, ikke bare at være menneske, men det er sådan verden er. Det er sådan verden er skruet sammen, den er splittet, eller gået fra hinanden, eller hvad vi skal sige. Det er det ene, at jeg tror, det er den udgangstilstand, eller en tilstand, vi aldrig kommer af med. Jeg tror heller ikke, vi kommer af med vores narrativ om, eller vores fortælling om, at det ville være rigtig godt, hvis verden lige kunne finde sammen igen. Altså, det er en form for bevæggrund, at man prøver at få sit liv til at være usplittet, eller sin familie, eller sine omgivelser, eller sin nation, eller hvad det nu er, der er splittet.
Så jeg tror, at den der spænding, som vi har arvet fra romantikerne og også fra før dem, det, er, det bliver ved med at være en drivkraft på en eller anden måde. Og det tredje og sidste, det er, at nogle gange, det er måske mere et pragmatisk, det er måske mere med pragmatik end sandhed at gøre, men nogle gange, så tror jeg, når man taler, at så har jeg oplevelsen af, at hvis jeg taler med folk, og de så kigger på det, de er splittet imellem, altså siger, jamen så er der det der trækker i mig, jeg vil også gerne det, og jeg har fortrydet lidt, at jeg gjorde det, og hvis nu jeg havde gjort det anderledes, så kunne jeg gøre det. Så ligesom om, at man for en tid kan lave sådan et kunstigt, lidt usplittet selv, som kigger på alle kræfterne. Altså det siger ikke, at det er sådan, man er, men det er sådan lidt en leg, en sproglig leg, man kan lege nogle gange, at man faktisk bare ser på de ting, der splitter en. Og at det på en måde godt kan give sådan, ikke bare give en pause eller fred for en tid, men det kan jo være, at det også kan give et andet blik på den splittelse, som vi så vil sige er helt normal. Og det tror jeg, det vil være de sidste ord lige nu for mig. Eller det vil det ikke helt, fordi nu er det jo, vi har tænkt, at I skal tale sammen. Og Birgitte har lavet kopier af nogle spørgsmål, som vi har lavet her. Og vores drøm er, at man går sammen med nogen, man ikke kender. Men det vil vi ikke gå rundt og kontrollere. Så hvis man tænker, nu er jeg lige sammen med min kære ven, som jeg ikke har set i et halvt år, så er det også okay. Men det, når vi siger det, så er det lidt for, at man heller ikke bare lige kommer til at snakke om, hørte du det der hen i kantinen i dag, eller sådan noget, ikke? Så håber jeg selvfølgelig, at I vil snakke lidt om splittelse. Og vi har lavet nogle spørgsmål her, som hvor det er meningen, at I skal sidde og snakke 3 og 3. Men det er planen, at I skal tale på skift. Og at der lidt ud for de her spørgsmål. Og at man vælger en episode hver især, hvor man har været splittet. Eller en episode, som man er splittet omkring. En situation eller et eller andet valg, man har haft selv. Så derfor har vi så den dogmeregel, at man ikke må sige mand. Man må kun sige jeg. Jeg vil gerne spørge Anders, den antagelse, at splittelsen er metafysisk, hvad baserer du den på? Jeg tænker, at hvis der er mytologier blandt civilisationer, som ikke har været i kontakt med hinanden, og det er sådan nogenlunde generelt træk i forskellige sæt af myter, så må der være noget, der er mere end bare, hvad kan man sige, altså må det mindste være et antropologisk grundvilkår, altså det som sådan mere teknisk i filosofien hedder et eksistentiale, ikke? Altså noget, der gælder for alle mennesker. Kan man så sige, at det også ville splittelsen være her, hvis der aldrig var nogen mennesker? Ja, det ville nok blive lidt for spekulativt at sige. Jeg tænker, at det tema mellem, hvordan startede verden, eller hvordan begyndte mennesket at tvivle, at det går igen gennem så blandt civilisationer, som aldrig har været i kontakt med hinanden, og som også til synligheden er historier, der kan blive ved med at blive fortalt, på en eller anden måde gør krav på en vis universalisme, så man næsten sige det i dag, men altså, ja, det tænker jeg.
Og hvordan verden ville være, hvis der overhovedet ikke var bevidsthed, og det, så ville der, det kan man jo ikke sige noget om. Altså. Nej. Er tvivl og splittelse det samme? Nej, det tror jeg ikke. For det første tror jeg godt, at tvivl kan være der. Eller at splittelse kan være der, selvom man ikke er i tvivl om, man har valgt rigtigt. Så jeg tror, at tvivl er sådan den mest tydelige form for, eller sådan det første, vi griber til. Det er også derfor, jeg sådan lidt startede med at sige, ja, vi forestiller os nok omkring splittelse, at det er dilemma. Fordi det er sådan det mest arketypiske, eller ikke arketypisk, men prototypiske, mest sådan klare form for splittelse. Det må være tvivlen eller dilemmaet. Men jeg tror faktisk, og det er også derfor, jeg begyndte at snakke om fremmedgørelse og kirkegårds fortvivlelse og alt muligt, at det også det lige så meget kan være, at der er forskellige kræfter, eller at man er kommet væk fra sig selv, eller at verden ikke hænger sammen. At det også er splittelse. Så jeg vil sige, det, tvivl er vel en delmængde af splittelse. Man skulle sige det sådan lidt. Som en gammel matematik. Ja, det var et spørgsmål før. Jeg fik lyst til at assistere Anders spørgsmål om, hvad bygger du den der metafysiske antagelse på? Altså en ting er, at jeg tænker, myterne er tit kloge, fordi myterne er jo ikke kommet ud af ingenting. Myterne er på en eller anden måde en fortælling, som har vokset ud af menneskelige erfaringer gennem generationer. Men der er også... Det er så min uvidenhed om myter andre steder uden for den vestlige sammenhæng, fordi den vestlige verdens myter handler om splittelse. Jeg har nogle gange en anelse om, at den østlige verden faktisk handler om noget andet. At buddhismen ikke handler om splittelse, men faktisk handler om forsoning, kan lade sig gøre. Altså hvor den vestlige myte handler om, at det kan ikke lade sig gøre. Jeg tænker, nu sidder vi i et kirkerum. Vi kan ikke løse splittelsen selv. Det kræver assistance, og den assistance hedder Gud. Og det vil tænke jeg også, at den fortælling, som du kom med, vil jo godt give overskriften fra kosmos til klinik. Fordi den ene meget fin fortælling om, at hvis nu splittelsen er et grundvilkår, er det, der så sker moderne, som du peger på, at vi hen ad vejen afliver Gud, og dermed sygeliggør splittelsen, og sidder med det problem, at vi skal selv løse det her problem med splittelsen, for der er ikke længere nogen, der kan komme og hjælpe os. Og dermed sidder vi med splittelses problemer, som er uløselige, fortvivlende. Hvis nu myterne har ret, så sidder vi og bilder os ind, at vi kan løse dem. Men det kan vi ikke. Jeg synes, det er meget præcist sagt, det der. Og problemet vel, at vores tid er også blevet så optaget af aktualiteter, at myten ikke længere kan være der, hvor der kan søge svar. Og så, så står vi uden forestillingen om en hjælper, som du siger, eller en assistent, eller en der skal assistere den der... kommen over splittelsen, eller hvad man skal sige. Så tak for i aften, og have en rigtig, rigtig god aften, og jeg håber, vi ses igen den 21. oktober.